har en idé til, hvordan vi kan tjene flere penge. Jeg kan skaffe nye kunder, der betaler for det dyre varer. Er det dig, der Kasper? Hvor er du mit nummer fra? De gule sider under 20 knægt. Hvad skal du bruge? Lapper over fjerber. Eller hvor du har fjerber over dine lapper. Du kan også bruge dine lapper på fjerber. Uden fjerber. Du laver knæk, og du er god til det. Så hold dig til det. Men fordi jeg kan perker, eller? Har du glemt, hvem du arbejder for? Og jeg arbejder ikke for dig mere. Enten er du med os, eller så er du imod os. Det er dig, der har skabt de problemer her. Det er dig, der får lov at løse dem.